Hej Amdi. Jeg skal lige tale lidt om din aflevering her. Første del, relativ pronominer, 5 sætninger. Det ser meget fint ud. Husk lige at skrive dine substantiver med stort. Du går fint tilbage og siger ein Begriff, Neutrum, så du siger das. Og så har du også puttet dit verbum til sidst. Rigtig fint i ledsætningen. Og her også das til tema. Multikulturalismus er maskulinum, derfor vil det ikke hedde die, men der. Og når det er en multikulturalismus, så vil man sige ist. Men flot sætning derudover. Så her den femte sætning, der har vi ikke rigtig nogen relative pronominer. Den er god for nationerne, fordi vi får et indblik. Men så kunne man måske sige, at god for nationerne, som får et indblik. Så ville man have sagt, die einen Einblick bekommen. Ja, men ellers altså, du har jo fint styr på det, ser det ud til. Hvis vi så går ned her i anden del af opgaven, så har du dejligt overskueligt skrevet til mig, hvad det er, som du har ændret. Og hvorfor du har ændret det, og det var lige præcis det, jeg gerne ville have. Her, det står ikke i dativ, eller datid sådan set. Det står i nutid, men det hedder er i stedet for bliver, så det vil altså være ist. Ja. Og det er rigtig sige nanden, men hvem er det, som der gjorde det? var man, der kaldte, ikke? Man nante. Og her, time, den har du ikke lige fået med, men det var jo die Zeit. Og die Frauen, ja, det mangler et verbum. Hvad var det for et verbum? Det var arbejden, kunne man så sige, ikke? Ja, den er fin, den der. Auch behøver ikke at stå i den sætning, det er fint. Og her er også fint nok, erlebt eine wirtschaftliche Erholung, men jeg vil nok sige Aufschwung, altså et opsving. Jeg skal lige passe på her, fordi Verbrechen, det betyder forbrydere. Verbrechen, det betyder forbrydelser. Hvorfor skal der så et R ind? Det kan jeg ikke helt se. Ja, her den er fin. Og det er sådan set også fint, det du har skrevet hernede. Og ja, den er god. Altså alt i alt en helt fin aflevering, hvor der er nogle usikkerheder, men hvor der også i høj grad er mange gode formuleringer.